Godt. Jamen, Ketil, tak for, at du vil mødes med os online og lige svare på nogle spørgsmål. Selvfølgelig. Der er noget ekko, jeg prøver ligesom at få det væk. Ja. Mystisk. Kan I høre mig nu? Yes. Den går godt igennem. Ja, sådan. Ja. Godt. Så er det lidt mere behageligt. Ja, det er det. Vi vil jo gerne starte med lige sådan kort og præsentere os selv, og hvad det her går ud på. Jeg hedder Rebecca, og det er Jonas. Yes. Og vi læser til handelsøkonom på Erhvervsakademi Dania, og har et valgfag, der hedder salg og salgsledelse. Og det er grundet interesse for salgsfaget, at vi har valgt det. Og vores fokus det ligger på det her med, hvordan man forbereder sig til salgsmøderne, og hvordan salgsmøderne ligesom bliver, hvordan man kommer igennem dem bedst muligt. Og der synes vi, det er interessant at have en salgschef med, og din vinkel på det. Ja, så det er sådan baggrunden omkring det. Ja. Så tænk på, om du vil introducere dig selv og den virksomhed, du kommer fra. Selvfølgelig vil jeg det. Jeg har mit kamera siddende herovre, så I sidder der, fordi jeg kan ikke få jer over på den anden skærm, så det kører rigtig godt her. Bare lige så I ved det, så I tænker, når jeg sidder og kigger sådan her på jer, så... Ketil Vesterlund. Yep. Og jeg er salgsdirektør for her i Højer VMS, for det vi kalder OEM-forretningen. Og det vil sige, det er alt det, der hedder nysalg til nye kunder. Så vores anden ben, det er service og aftersales, som vi også har der. Ja. Og OEM-forretningen er sådan set den gamle, eller det er højre ben i det her højre VMS. Det vil sige, det er elektromotorer ud på industrimarkedet og ind på marinemarkedet. Det er de to segmentben, vi har. Ja. Sådan lige helt personligt, så har jeg en uddannelse som skibsingeniør eller naval architect, og har arbejdet med det maritime i rigtig, rigtig mange år efterhånden. Men kom til Højer i 2002, og som sælger, så var jeg et smut i Kina i 5 år, fra 8 til 13. Så var jeg i München 5 år, fra 13 til 18, og så har jeg egentlig været øverst ansvarlig for alt salg i elektromotorforretningen siden 16. Så jeg kan sige, jeg har været salgschefstolen, det har jeg været siden 8, og har egentlig været med til at udvikle hele vores salg herude i Asien, og så også i Europa på mange ting, specielt inden for marinen, men selvfølgelig også inden for industrien. Okay. Så det tror jeg, det er kort, sådan omkring det. Det lyder meget spændende. Det er super spændende. Ja. Salg er jo super spændende. Jeg er kommerciel til fingerspidserne. Det, der interesserer mig rigtig meget, det er jo selvfølgelig at få ordren, men det er også, hvordan kommer man derhen til den. Det er at få teamet til at performe. Det er at få de value propositions, man nu engang har, få dem formidlet rigtigt ud til kunden, altså sådan, så man laver det værdiskabende salg, så man ikke bare sælger på prisen. Det kan du godt gøre. Det gør du nogle gange. Selvfølgelig gør du det. Prisen er altid vigtig, men det er mere det der med at kunne få den her lille ekstra dime for arbejde i forhold til konkurrenterne. Det synes jeg er ufattelig spændende, hvordan man kommer rundt i det, og skaber en værdi, som ikke bare kun er på produktet til kunderne, men lige så meget er omkring hele løsningen, at man kan fremvise, at kunden egentlig kan spare nogle ting. Og så nogle gange kan du ikke, jamen så er det bare ikke et godt match, og så må man jo bare sige, jamen prøv, jeg kan ikke skabe værdi for dig, så der er ingen grund til, at vi snakker sammen længere. Vel? Sådan er det. Okay. Så det var den korte præsentation, tror jeg. Ja, jamen tak for det. Af mig. Så har vi selvfølgelig firmaet. Skal I lige have en præsentation af firmaet også? Meget gerne. Jamen, nu tager vi lige højredelen, fordi det er den, der sådan er, man kan sige, elektromotordelen, OEM-delen. Jamen, vi leverer jo elektromotorer ud til diverse industrier
Nu sagde jeg industri altså industri og marine, men rigtig mange forskellige applikationer. Og så siger man, hvad er det for nogle elmotorer? Er det store og små? Hvad er det? Ja, vi leverer fra sådan nogle helt små, som er på størrelse med en håndfuld, lidt større end en håndfuld, og så op til motorer, der vejer op til 8 tons. Så det er nogle store basser, nogle af dem, og så er det nogle små nogle. Vi er rigtig meget på pumper. Det er både på industrien og på marinen. Så det vil sige, pumper man har til at pumpe jernvarme, til at pumpe vand ud i vores vandhaner. Det er pumper til motorerne på skibene. Det er pumper til ballast på skibene. Det er pumper til alle mulige ting. Når man skal flytte et eller andet medie, så har vi rigtig meget på hydraulik. Der er rigtig meget her i verden, der er drevet af hydraulik. Når noget det skal åbne og lukke og så videre foregår med hydraulik. Så der er også rigtig mange motorer til. Og så har vi også på ventilation. For når der skal flyttes luft, så bruges der også rigtig mange elmotorer. Typisk de lidt mindre, i hvert fald i de segmenter, vi er i. Og det kan være jo ikke så meget på huse, fordi det er sådan lidt mindre kompakte motorer, men industriventilation. Hvis du har noget udsugning i en maskinfabrik eller køling til et stort datacenter, der leverer vi også rigtig mange motorer til den del. Så det er sådan vores primære. Så leverer vi til en masse andre industrier og så videre. Ikke? Også, men det er sådan det primære. Vi får produceret alle vores motorer her i Kina, hvor jeg sidder lige nu. Ikke lige her, hvor jeg sidder, men generelt i Kina. Det har vi gjort siden 90'erne, og det er sådan, at Kina sidder på rigtig, rigtig meget af elektromotorproduktionen globalt. Så det er lidt selvskrevet, at de har rigtig mange leverandører på det. Ja. Men vi har vores produkt er et europæisk produkt. Også det, vi sælger i Kina, er et stort marked for os, altså kan man sige, på det marked. Men der sælger vi egentlig en europæisk motor. Vi sælger ikke en kinesisk standard motor, som typisk er noget billigere end den, vi sælger. Okay. Så vi har one fits all på markedet, men det gør også, at vi er i high-end markedet frem for low-cost markedet. Og det er det også på kundesiden. Okay. Så ja, jeg tror det er det. Et komplekst marked er vi blevet enige om, eller det er sådan... Vi kan i hvert fald prøve at finde ud af, hvad det helt var på jeres hjemmeside. Det er lige ved at holde tungen i munden, vel? Ja, det er det. I hvert fald. Ja. Yes. Nå, du startede med at snakke lige før omkring nogle af de opgaver, du har. Der snakkede du noget omkring, så du simpelthen styrer de her sådan salgsteams. Jeg ved ikke, om du kan snakke om måske, hvordan har I nogle sådan faste retningslinjer for, hvordan man enten skal forberede sig eller udføre sig, eller er det sådan op til de individuelle sælgere, hvordan de skal håndtere en forskellig kunde? Ej, for satan, så går det galt. Så nej, vi har faktisk en meget nogle klare retningslinjer for, hvordan vi arbejder i Højer. Som vi nu er i gang med. Jeg er faktisk ude i forbindelse med træning af både vores Højer-folk, men også af VMS-folkene. Hvordan så vi kommer til at få en united way of selling. Så vi har en sales master. Og det vil sige, det er sådan en guide på, hvordan sælger vi i Højer i OEM-forretningen. Hvad gør man? Hvad skal man, ikke så meget, hvad skal man rundt om, hvordan spørger man ind, der har vi nogle andre træninger, men sådan mere generelt sige, hvor er det, vi arbejder henne, og hvordan gør vi det, for eksempel dresscode-wise, har vi, hvordan kommunikerer vi generelt set, så vi har prøvet at have sådan en eller anden rød tråd igennem vores måde at arbejde på, så i princippet er det jo lige meget, om man tager fat i, eller man kan sige, at kunden får den samme oplevelse, lige meget hvad vej de kommer ind i virksomheden. Det gør vi meget ud af. Så gør vi meget ud af at sætte kunden i fokus. Det er meget vigtigt, at vi har den her customer-centric approach. Og så træner vi rigtig, rigtig meget det her med at få spurgt ind, altså de rigtige spørgsmål til kunden, for at finde ud af at sige, jamen, hvordan kan vi skabe værdien for kunden? Det træner vi sindssygt meget. Og det er jo af flere grunde. Det er for det første, så når du ved, hvad det er for en forskel differentiator, du skal have overfra for kunden, du har nogle givne, det du kan tilbyde ud i markedet, ikke? Også, der så er et match, men det kan jo godt være, at der lige skal laves et lille drej. Det kan også være, at kunden ikke rigtig ved, hvorfor
er det her godt for mig? Og så må man jo ligesom prøve at fortælle det. Så vi har vores Sales Master, så har vi vores træninger, så har vi vores segmentmøder, hvor vi, det er månedligt, eller bi-monthly, hver anden måned, hvor vi typisk går igennem, hvad er det, der sker i segmentet. Det kan være prisstigninger, det kan være nye kunder, der er kommet ind, det kan være store ordrer, der bliver highlightet, det kan være sælgere, der bliver fremhævet, fordi jeg har gjort et fantastisk stykke arbejde. Det kan være nogle af sælgerne, der deler en god case, og det kan være alt muligt. Så det er sådan lidt mere sådan omkring at fortælle, hvad der sker. Hvad sker der i markedet? Hvad for nogle trends er det? Har vi nogle udfordringer? Altså man kan sige, lige nu har vi en udfordring med, at Tyskland er lidt i knæ. Så det vil sige, at vores order intake på Tyskland går lidt ned. Så har vi landemøder. Vi kører segmenter, men vi kører også lande. Så vi har country managers, som refererer op til vores segmentchefer. Som så segmentchefer refererer til mig. Og segmentcheferne, eller country managersen, der er det meget mere lokalt. Men lidt det samme. Hvad er det, der sker i markedet? Hvad er det, vi ser? Hvad kan vi gøre bedre? Er der noget service? Er der nogle kunder, der hænger lidt? Skal vi køre nogle kampagner ud i markedet for ligesom at få boostet vores salg? Altså er der en god case, for eksempel, hvis vi har fået åbnet en ny vinkel op, en ny type, det kan være en ny pumpekunde for eksempel, ikke også, som laver nogle specialpumper, og så ved vi, der er 3 andre, der laver nogenlunde det samme, men vi har ikke rigtig haft produktet, måske hvis vi har fået et nyt produkt, komme ind, så når vi vinder de første år, så skal vi rulle best practice, rulle det ud på de 3 andre, og se om vi ikke kan få en del af kagen derovre, ikke også. Så det bruger vi jo så vores landemøder til. Så har vi over vores segmentmøder, der har vi det, vi kalder et quarter business review, hvor segmentcheferne og deres country managers og deres key account managers præsenterer for ledelsen, hvad er det, der sker, hvad rører sig, hvad er der med nye muligheder, hele tiden med strategien for øje. Vi følger jo selvfølgelig, vi måler jo på alle tal, hver måned, hver dag, mere eller mindre. Hvor er vi henne, order intakes-mæssigt? Hvad kommer ind? Hvad har vi solgt? Hvad siger vores fortjeneste? Ikke? Også ligger vi der, hvor vi skal ligge? Men så har vi de her QBR, Quarter Business Review, hvor man fremlægger lidt mere, hvor det er lidt mere de lange briller, man har på i fortællingen omkring, hvor er det, vi skal hen, hvor er det, vi kan komme hen, er der nogle nye områder, nye industrier, der er åbnet op, nye applikationer, vi kan se. Mangler vi nogle ressourcer et eller andet sted, som vi skal kigge på? Skal vi have omstruktureret vores ressourcer, sådan så vi har det rigtige fokus? Det kan jo godt være, for eksempel, nu siger vi bare, at Tyskland er lidt nede, ikke også? Sidder der nu 8 personer arbejder med Tyskland, jamen, så kan det være, at der pludselig er 2, der har frie hænder. Hvad kan vi? Men vi har travlt i Skandinavien, bare for at tage det, jamen så kan de gå ind og hjælpe til der på den måde. Så det kigger vi jo også på ressourceplanlægningen, hvordan vi kan gøre de ting. Så vi har, man kan sige, nogle strukturelle møder omkring tingene, nogle faste, mere eller mindre faste agendaer. Så har vi jo, som også er ufattelig vigtigt, sambesøg. Det bruger vi rigtig meget. Og det er jo, hvor vi har erfarne sælgere, der tager ud med de lidt mindre erfarne sælgere til kunder. Og så coacher man egentlig på selve kundemødet. Og så for det første så coacher man på agendaen, og siger, hvad er det, vi skal ud af, hvad er det, vi vil have ud af det. Og så har man en feedback section bagefter, hvor man siger, hvad gik godt, hvad gik skidt, hvad kunne være forbedret, og alle de her ting, som nu engang er i det på en god, ordentlig måde, ikke også? Hvordan kan vi støtte op på tingene fra ledelsen? Jeg er også med på sambesøg nogle gange. Det er fedt at komme ud til kunderne. Det er ikke så meget mere, som jeg har været. Så det er fedt at komme ud. Jeg elsker det. Og støtte op. Så det prøver vi også ligesom hele tiden at få den med, og vi prøver også hele tiden at få den her, at det er naturligt.
Det er også, altså man skal sgu ikke være nervøs for, bare fordi der kommer en senior-sælger med ud, eller en sales manager, eller en salgsdirektør med ud på et sambesøg. Jamen, så er det ikke bare fordi, at man er under observation eller noget, og tværtimod, så er det egentlig bare for at følge med, hvad er det, der sker derude, ikke også? Ja. Så er der selvfølgelig nogle gange, hvor hvis det er store aftaler, der skal lukkes, så giver det lidt sig selv, men der er det sgu lidt mere som kransekage, ikke også? Og det er fint nok. Men sådan på det salgstekniske, ikke også? Så har vi, nu sagde jeg coaching. Vi har coaching af kammerne, det vil sige country managers, de coacher kammerne. Kammerne coacher hinanden. Og sådan har vi det egentlig op igennem ledene, at vi udfordrer hinanden, vi coacher hinanden, vi prøver at finde veje ind. Vi prøver ligesom at sige, jamen bare fordi vi ikke har, eller der er en sælger, der ikke har succes her, så betyder det ikke, at det er en dårlig sælger. Det kan jo være, at vi skal finde en anden vinkel ind. Det skal være, at vi skal kommunikere anderledes. Det kan være, at vi et eller andet, ikke også? Hvor vi så prøver at se, hvad kan vi gøre. Det kunne være at sende en tekniker ud sammen med sælgeren. Fordi teknikere nogle gange snakker jo lidt andet sprog. Og har også en anden troværdighed end en ekstern sælger, for eksempel, ikke også? Så det kan være med til at åbne den tekniske afdeling op, at de får komfort omkring et nyt produkt, siger, nu har jeg, fordi nu kan jeg spejle mig i den tekniker, der sidder over for mig, og ikke bare sådan en tosset sælger, der sidder der og lover guld og grønne skove, ikke også? Så det er hele tiden med at komme rundt og sige, hvad er det, vi kan gøre, og det er jo igen med at skabe værdi for kunden. Ja. De ting. Så ja, det er sådan set den måde, vi arbejder på rent strukturelt, tror jeg. Hvis det gav mening. Det er lidt mere komplekst end bare lige. Ja. Det lyder til grundigt i hvert fald. Vi er meget grundige, vi er meget salgsdrevet, vi er meget kundedrevet, og det bærer det jo også præg af. Har du en meget teknisk forretning, så er det lidt nogle andre mekanismer, der går ind. Men vi skal tænke på, at en elektromotor er en commodity, du kan købe på hver gadehjørne, mere eller mindre. Okay. Og en elektromotor, den har en norm, som gør, at de er alle sammen ens. Hvis vi lige fjerner US, fordi de arbejder med inches, med tommer og horsepower, så alle i Europa, hele Asien, arbejder med det metriske. Og der er det lavet sådan, at en elmotor, den har de mål, der skal til for at bygge den på pumpen, fanen, hydraulikken, whatever. De er de samme uanset hvad, så det er de samme mål, den har. Så du kan i princippet tage en højere motor, kyle den af, og så kan du sætte hvilket som helst andet brand på, eller omvendt. Okay. Så det gør jo, at det er en commodity, der er rigtig meget fokus på det. Det er en simpelt produkt. Det består af aluminium og kobber, og så noget, der hedder silicon steel, som er det, der egentlig er det magnetiske i motoren. Eller også er det støbejern, kobber og silicon steel. Og så er der ellers bare noget manpower i den, ikke også? Så det er jo et simpelt produkt. Men du skal også have det til at holde, du skal også have det til at have en levetid, så det ikke bare går i stykker i løbet af ingen tid. Så kvaliteten skal være i orden. Ja. Hvordan sikrer I så, at kunden ved, at det lige præcis er jeg, skal vælge, hvis det er så nemt at finde et substituerende produkt? Det er nemlig lige præcis det. Det er lige præcis det, fordi så er det jo value selling kommer ind. Ja. Og det vil sige for eksempel, hvis vi har en kunde, som skal bruge, nu siger jeg 3.000 ens motor. Så kan det være, at kunden siger, jamen det kan jeg købe til indeks 100 fra jer højre, men jeg kan også købe den herover til 80. Hvad giver I? Så kan vi begynde at snakke om, ja, men vi bruger SKF-lejer, lidt bedre lejer, vi bruger det ene og det andet og det tredje, fjerde. Det kan måske give 5%, ikke også? Så typisk er det ikke en kunde for os. En kunde for os vil være en, der bruger, det kan godt være, at kunden bruger 3.000 motorer om året, men på et meget, meget bredt spektrum af forskellige typer. Så nogen bruger mange af, nogen bruger en få af, osv. Hvor vi så siger, jamen der kan vi lægge et lager op til kunden, og så levere ud, når der er brug for det. Så det vil sige, en logistikløsning omkring det er vigtig. Så vi kan sige, jamen du bruger så mange forskellige motorer, du kan lægge det selv på lager, men
Vi kan også have lageret for dig, og så kan vi levere ud hver torsdag, når du har brug for det. Så det ryger direkte ind i produktion. Vi kan også levere hver dag, hvis du har synes det, ikke også? Så betaler du bare for det. Så vi har rigtig meget omkring logistikken i det. Det skal vi løse for dig. Det kan også være, at kunden siger, jamen min motor skal altid være lyserøde. Jamen så lægger vi det på en aftale, så lægger vi lyserøde motorer på aftalen, og lægger det på lager i Hadsten. Vi kan også lægge på lager ude i Asien. Og så kan kunden egentlig bare ligge og trække af det, som man har lyst til. Det kan også være, at kunden siger, jamen jeg har brug for, nogle gange så skal jeg bruge den, at den er lyserød, men en gang imellem, så skal den altså også være blå. Jamen så kan vi male den, og så levere den blå ud. Eller hvis han siger, jamen jeg har brug for nogle gange en sensor i motoren, så kan vi bygge det i på vores værksteder. Så det er hele det her værdiskabende ting, som vi har gennem vores store lager. Vi har omkring 70.000 motorer på lager globalt hver dag. Og så har vi workshops, der ligger i Ningbo og i Hadsten, Danmark, så man simpelthen kan modificere motoren, når det kræves. Ja. Så det er simpelthen det. Vi skal finde den værdi, der skabes. Ikke? Så er der selvfølgelig også noget med nogle certifikater, der er noget med nogle klassifikationer, man skal have, nogle godkendelser, man skal have. Og det sørger vi jo så for, det har vi så i vores eget navn, i vores Højer Motorbrand. Så det vil sige, det er ikke fabrikkerne, der har det. Og det er jo igen set, det man skal se det på, det er, at fabrikkerne i Kina, de er utrolig dygtige til at producere mange. De er ikke særlig dygtige til at producere få antal, eller et lille stykke antal. Så vi køber mange ind, og så sælger vi det til mange forskellige kunder i få små batches, og med små modifikationer osv., som vi så laver in-house. Så det er egentlig forretningskonceptet. Så det handler mere om at finde ydelserne rundt omkring, eller hvad? Ja, det er så. Så hvad kunden de har brug for. Ja, lige præcis. Selv sikkerhed, ikke også? Altså, at kunden altid er sikker på det. Ja. Ja, men lad os sige, at få en ny kunde. Hvordan finder I så de her ting? Altså, hvordan finder du ud af, hvad han har brug for? Altså, om det er, om han skal have 3.000 på lager, eller om den skal være lyserød, eller noget. Er det bare direkte at spørge, eller er det... Eller... Ja. Okay, så det er ikke noget med forberedt, altså prøve at undersøge, hvad det er, han har haft før, eller hvad virksomheden ellers normalt leder efter, eller hvad? Nej, du kan jo sige sådan, at hvis du begynder at lege med en ny kunde, der er jo de to muligheder, der enten ringer kunden til dig, eller så ringer du til kunden. Altså, det er sådan set det, der ikke også. Og kunden kan ringe til os på mange måder. Det kan jo være at være inde og besøge vores hjemmeside. Det kan være begynde at lave nogle leads. Det kan være, at de møder op på en messe. Det kan være, at de gør forskellige ting. Men altså, hvor kunden kommer til os. Og så har du en dialog derfra. Men du har også, at vi kører cold calls. Det er ikke, altså sådan en cold canvas, det er ikke det, vi gør mest i. Men vi gør det selvfølgelig. Og så gør vi det typisk ud fra, at vi ved, at vi har hørt om den her kunde, eller vi har set den her kundes produkter et eller andet sted, hvor vi ved, at det ser ud som om, eller når vi undersøger, at de har lidt samme struktur som nogle af de kunder, vi har i dag. Det vil sige, at der er en sandsynlighed for, at vores value propositions, de kommer til at passe ind. Så det kan være den niche, de opererer i, det kan være det produkt, de har, eller et eller andet. Fordi mange gange, så er det her med at sige, hvordan får du skabt den tillid til en kunde, uanset om kunden kommer til dig, eller du tager fat i kunden. Ja. Så er det første vigtige, er jo vigtigt at skabe tilliden. Og det bedste form for tillid, du kan skabe, det er jo, hvis du kan komme med et eksempel, altså vi kalder det en referencehistorie, som egentlig ligger op af, det kan godt være, det ikke er spot on til kunden, men det er noget lignende, og det er noget, du forventer, og der skal du forberede dig, så du ikke kommer og så siger, nu skal du høre her, vi kan også godt være motorer til Timbuktu og alt sådan noget der, og så siger kunden, ja, jeg har ingen forretning i Timbuktu, mand, så det er ikke interessant for mig. Så du ved, altså man skal prøve at ramme så tæt som muligt på det, som man forventer, kunden arbejder med. Så det er nummer 1, at få skabt den tillid, ikke også? Fordi så kan du begynde at snakke. Og det vi for alt i verden ikke vil snakke, det er pris. Altså pris, det er først til aller sidst. Og det kunden allerhelst vil snakke om, det er pris. Som det aller første. Så vi er jo
til at starte med meget, meget langt fra hinanden i den måde, som vi skal arbejde med. Men det ved vi. Det er sådan, det er. Sådan er spillereglerne, ikke også? Så det, vi bruger rigtig meget tid på, det er at sige til kunden, sige, jamen prøv at hold your horses. Prøv, vi skal nok komme til prisen, men jeg kan ikke bare give en pris, før jeg fuldstændig ved, hvad det er, du skal bruge. Og så kan de jo finde på, og så giver sådan en specifikation og sige, jamen det er bare sådan her, det skal være, ikke også? Og så siger jeg, ja, det er fint. Det er jo det tekniske. Det er fint nok. Det kan vi sikkert godt finde ud af. Men hvad er det, I har brug for? Har I brug for, hvordan køber I ind i dag? Hvordan arbejder I? Ikke også? Og så mange gange i de samtaler, så vil vi jo komme ind og så sige, det lyder fandme interessant det der, men har I overvejet at gøre det på en anden måde, for eksempel? Og så kan det være fordi, at vi har noget erfaring fra en anden kunde, at man har gjort det på en anden måde, hvor de har sparet nogle penge. Det kunne for eksempel være, at for eksempel, alle vores små motorer, de kommer i en papkasse. Hver motor i en papkasse. Men for de kunder, som vi har, der bruger rigtig meget volumen, ikke 3.000, men måske 500 eller 600, så nogle gange kan vi pakke dem i sådan nogle store batches, hvor de egentlig bare ligger stavlet derinde i det. Det vil sige, at du sparer rigtig meget pap, du sparer også rigtig meget håndtering i det. Det er meget nemt. Og det vil sige, der kan kunden spare noget håndtering i den måde. Du har også spare nogle omkostninger ved forpakningen. Så det kan jo være pludselig sådan en, du trækker ned og så siger, eller laver først et notat. Du siger det ikke til kunden endnu. Du laver lige et notat og siger, der kunne være noget der, ikke også? Ja. Så har du hele tiden den dialog der, du prøver at udfordre kunden på en god måde, og kunden prøver at udfordre dig, og det hele det går jo ud på at se, er der et match? Ikke også? Fordi hvis der er et match, og du kan skabe den værdi, så skal du nok komme på plads med prisen. Okay. Så du uanset hvad, skal du nok. Du oplever ikke kunder, der sådan står af, fordi at du vil have hele den dialog, inden prisen kommer, altså som så sådan bakker ud af det? Eller nej, ikke bakker ud af det, fordi så skal du som sælger komme rundt om det. Men det er jo selvfølgelig, hvad er det for en, så kommer vi ind på den type menneske, du sidder overfor, ikke også? Hvad er det for en persontype, du sidder overfor, ikke også? Og er det noget, der kan du sige overvejelse om? Meget. Til persontypen? Ja, det træner vi også. Ja. Træner også, hvad for en persontype vi sidder overfor, ikke også? Og der kan du sige, at mange gange af dem, der sidder på indkøbssiden, er jo typisk personer, som er meget resultatorienterede. Og sælgeren kan jo også godt være en resultatorienteret type, men er jo meget mere den lidt mere kreative type i form af at få tingene til at nå sammen. Medmindre vi snakker tekniske sælgere, de kan så være en anden persontype, ikke også? Så det er jo det der med at hele tiden at komme og tale til den rigtige kunde, tale til den kundetype, du sidder overfor, fordi det er jo klart, hvis du sidder overfor en meget resultatorienteret person, så skal du gøre dine ting meget korte og præcise. Og det vigtigste for os, nu taler jeg jo meget her, men det vigtigste er sådan set for os, at det er kunden, der taler. For alt i verden. Og derfor, vi bruger for eksempel ikke PowerPoints til kundepræstation. Okay. Det er mere direkte samtale. De falder sgu i søvn. Det er samtalen, ja. Ja. Det giver god mening. Ja. Altså det er, hvad er det for et firma? Bare lige hurtigt sige, prøv at det er det her, vi laver. Godt. Fordi mange gange, det vi skal tænke på, hvis man sidder til et møde, eller bliver inviteret ind til et møde, kundemøde, jamen så koster det jo tid for kunden, det koster tid for os. Så der er jo en eller anden form for interesse. Ellers så vil man ikke blive inviteret ind. Der har kunderne for travlt i dag. Altså hvis du ikke kan komme, hvis de ikke tror, du kan komme med noget, så får du ikke et møde i stand. Nej. Så mange gange skal du allerede have pitchet det i telefonen eller et eller andet, eller du ved, at de har et problem, du kan hjælpe dem med. Og så går det egentlig rigtig, rigtig nemt. Og min erfaring er, at kunderne vil meget gerne fortælle om tingene. Ikke også? Altså, der er jo ikke noget bedre, end at fortælle om sig selv og sit firma, vel? Altså, hold da kæft, det er godt det her, ikke også? Det kan noget. Så, ja, Line, det kan fandme noget, ikke også? Så nej, det fungerer rigtig godt. Okay. Det gør det altså. Hvis vi skal vende den rundt, og så kigge lidt kritisk på jeres måde at gøre det på, er der så nogle problemer af den måde, I gør det på? Altså noget, hvor du kan sige, det kan vi direkte gøre bedre?
ud fra et salgshensyn. Der er altid noget, man kan gøre bedre. Det er altid en balance, fordi vi opererer jo i nicher. Vi sælger ikke på pris, vi er ikke i volumen. Det vil sige, at vi typisk er inde de steder, hvor der er en lille smule teknisk nødvendighed omkring produkterne. Og der kan man sige, der kan vi godt kunne vi godt have lidt mere teknisk drevne sælgere i at kunne komme ind og åbne kunden op. Kunne godt være en ting, vi kunne gøre mere i. Vi gør rigtig meget i at få uddannet vores folk. Men det er i den vi bevæger os op ad værdikæden til lidt mere, hvad kan man sige, sofistikerede produkter, hvis man kan sige det sådan, eller hvor det kræver lidt mere, hvor du skal have lidt bedre dokumentation, du skal have lidt mere indsigt i kunden, du skal måske kunne komme ud og give noget service på kunden. Det er blandt andet derfor, vi har købt VMS, fordi vi gerne vil komme ud og lave lidt mere service på vores elmotorer, eller opstart og sådan noget, så man ligesom giver noget tryghed omkring kunden, noget sikkerhed omkring kunden, noget risk mitigering og til kunden. Så det er så der kan vi godt, altså der kunne vi godt uddanne vores folk mere, og men det er altid en balance, fordi du kan se, dygtige tekniske sælgere, de hænger ikke på træerne. Enten så er du kommerciel, eller så er du meget teknisk. Og kan du finde en klon af det, så har du altså en fantastisk sælger, ikke også? Men der er ikke ret mange af dem. Det er der ikke. Og det er ikke altid, at de gider at arbejde med elmotorer. Hvad siger du? Nå, men jeg tænker, de sælgere, I har siddende hos jer, er de primært sådan kommercielt uddannet, eller er det nogen, som har en teknisk baggrund, som sådan er gået med på at gå lidt sælgervejen, eller hvem har I sådan primært ansat hos jer? Vi har primært salgsfolk. Okay, så sådan den kommercielle sælger. Ja, det er den kommercielle sælger, vi har. Ja. Og vi kunne godt bruge nogle flere tekniske sælgere. Vi har et par stykker. Men der kunne vi godt bruge nogle flere af den mere teknisk orienterede sælger. Det er der ingen tvivl om, i form af at komme derhen, hvor vi vil. Vores udfordring, eller en af tingene, den ligger i, at vi er i så mange lande, og det her lokale footprint, det er jo en anden del på kundemødet. Du kan klare dig langt på engelsk, også i Tyskland, men skal du virkelig performe, så skal du gøre det på sproget. Det er bare sådan, der. Og når du så skal have teknisk sælger i alle lande, og sådan noget, så kan det kan blive svært. Men det er en af de ting, vi arbejder på og også forbedrer. Og så laver vi intern træning af vores produkter for sælgerne på den del. Ja. Så så har vi jo, det er jo slet ikke kommet ind på, vi kører i teams, og det betyder, at vi har en kundeansvarlig. Det er det, vi typisk kalder en ekstern sælger, som er ansvarlig for kunden og ansvarlig for budgettet. Helt klassisk. Og han eller hun er så har et team med en intern sælger, som styrer, man kan sige, den daglige ordrehåndtering af kunden, prislister, prisforhandlinger osv. Men de er et team, de to. Okay. Og de har også sambesøg med kunden. De større kunder, de små kunder har de ikke. Men de store kunder har de sambesøg, ikke også? Og mange gange så er det jo den interne sælger, der kender kunden bedst. Fordi det er den interne sælger, der har alt den daglige korrespondance. Det er også typisk den interne sælger, der får alle sladderen fra kunden. Hvad sker der hos kunden og så videre, fordi de disponenter, vedkommende sidder og arbejder med, det vil de jo gerne snakke omkring, hvad fanden er der sket og alt det der. Det er ikke altid, du får det at vide inde på de bonede gulve, vel, hvor det hele det skal være med som meget facade, og det kører fantastisk og så videre, ikke også? Så du ved, der er en vigtig konstellation, der har hver virkelig en rolle at spille i form af at binde kunden til os på den del. Så det bruger vi også rigtig meget. Ja. Spændende at høre også, at den interne sælger, altså fordi jeg tror, jeg har set det mere sort-hvid i forhold til intern og ekstern.
men også at Ja. se, altså høre sådan samspillet omkring dem, og at den interne også er ude af huset, og sådan, du ved, møder kunderne. Ja, Ja. spændende. Men du kan så sige, at den interne sælger har typisk en lidt anden personprofil end den eksterne. Den interne er typisk en mere struktureret person end den eksterne, for at holde styr på det og alle boldene i luften og så videre. Og vores interne kan godt have flere, kan godt være i teams med flere eksterne. Okay. Alle efter markeder og så videre, ikke også, og specialister og de ting der. Og så har vi interne, der kan være specialister inden for nogle ting, så de er så med i de her forskellige ting, ikke også. Så den interne, jo, så har vi også interne folk, som egentlig ikke rigtig er specielt vilde med at komme ud til kunderne. Det har vi også. Og det respekterer vi også, ikke også? Altså, og så siger jeg, jamen okay, det er sådan det her, det er, ikke også? Ja. Jo, så det er alle bidrager, alle deltager. Spændende. Ja. Den kan du markere efter. Jamen, vi skal sådan lige, vi sidder og krydser lidt af, som vi nu kommer frem. Ja, men prøv, I stiller bare spørgsmål, ikke også? Er vi... Jeg tror faktisk, vi er ved at have været igennem det hele. Ja. Der er lige en måske, hvis du nu er med ud til kundemøde, hvornår vil du kunne gå tilfreds derfra? Altså, hvornår vil du sige, nu er det en succes? Altså, er det, når man har fået en aftale i hus, eller hvilken fornemmelse skal du gå derfra med, for du sådan, det er vellykket? Jeg har, og det er jo så også en af de ting, som vi arbejder med i Højer, det er, at der skal altid være en action. Ja. Fra et kundemøde. Og så kan det godt være, det vil selvfølgelig være dejligt, hvis det er ordren, det er det ikke altid, vel? Men der skal være en action. Og det vil sige, at du har haft et formål, du har haft en dialog med kunden omkring, det kan være en forbedring, det kan være et nyt produkt, det kan være alle mulige ting, men der skal være en action. Fordi hvis der ikke er en action, så har du ikke skabt værdi for kunden. Så er det bare hvis I kan følge det, ikke også? Ja, så kan man sætte et tidsspil. Ja. Vi har jo også kunder, man kommer forbi til en kop kaffe, og så hører man lige, hvordan det går, og så videre, ikke også? Men der vil altid være en action, selvom du bare kommer forbi til en kop kaffe. Når du først har snakket, fordi pludselig, så er der et eller andet, ikke også? Det kan være, vi har lige fået at vide fra produktionen, at kunne I ikke mærke jeres forsendelser sådan her, ikke også? Eller et eller andet, ikke også? Så siger nå jo, det kunne sgu da godt lige lave, det var da smart. Det betyder ikke noget. Så vi hele tiden prøver at skabe den her værdi, og den her kundeorientering. Og det gør vi. Vi har rigtig, rigtig mange kundespecifikke løsninger. Det kan være stregkoder, det kan være barcodes, QR-koder. Det kan være, hvordan skal teksten stå, når de modtager motoren, for eksempel. Nu kommer lige ind på det. Der har vi prøvet før også at sige, jamen det her, det er højere måden at gøre det på. Og så kommer der en tysker og siger, jamen det er fint nok, men jeg vil have det på den modsatte måde, jeg vil ikke købe jeres motorer. Nå, men så bytter vi rundt på det, ikke også? Ja. Så der har vi jo rigtig, rigtig meget. Og jeg tror, jeg kan ikke huske det, men jeg mener, det er 60% af alle vores ordre, de er kundespecifikke på en eller anden måde. Et eller andet. Det behøver ikke bare være produktet, det kan være det, der er omkring produktet, ikke også? Så det er en stor del af os. Hvor ofte prøver I sådan at sådan vedligeholde, eller kundevedligeholde, eller hvad skal man sige, komme ud til individuelle kunder? Ja, men vi siger jo som regel, at kunden skal besøges 4 gange om året. Og vi skal have et årligt møde, hvor man laver et rigs tilstand. Hvordan går samarbejdet? Hvordan kan vi forbedre det? Og hvordan kan vi gøre tingene? Skal man have en gang om året. Så har vi har rigtig mange kunder, hvor vi har riges tilstand hver kvartal, hvor vi lige gennemgår de her ting. Så har vi også kunder, som siger, I skal fandme ikke komme og besøge mig. Det kan I få lov til en gang om året, fordi det kører bare, ikke også? Så det er meget, meget individuelt. Men vi har sådan en grundregel, der hedder 4 gange om året. Vi har også kunder, hvor vi kommer til hver måned. Og hvis vi tager Korea, så har vi en kunde, hvor sælgerne er derude hver anden dag. Ja, okay. Så det er, de er også tosset i hovedet, de koreanere, men det er sådan noget andet. Nej, det er ikke, men det er et helt andet kundeforhold, de har, end vi kender fra Europa. Men så det er meget individuelt.
Men det er også vigtigt at få det afstemt med kunden. Hvad er det, du forventer? Hvad forventer du af os som leverandør, ikke også? Så vi har rigtig meget afstemning. Og man kan sige, at vi har også, hvis vi pludselig får nogle spørgsmål omkring, hvad tror I kunden vil sige til det? Det ved jeg da ikke, spørg dem. Altså, du kan jo kun få mange gange, altså kunden vil jo gerne dele. Hvad synes du om det? Jamen, det ved jeg ikke, men jeg skal lige prøve at høre, det kan være en anden afdeling, der tager beslutningen, ikke også? Jamen, så går man videre med det. Hele tiden prøve at skabe den værdi for det. Ja. Og hele formålet er jo at bygge et værn mod dine konkurrenter. Så det ved man jo selv, ikke også? Altså, går man ind i en butik og får god service, du er tilfreds med prisen og så videre, ikke også? Så kommer du igen. På mange punkter i hvert fald, ikke også? Og hvorimod er du inde i en butik, hvor du bare får rigtig, rigtig ringe service, så går der noget tid, før du kommer derind og kigger igen. Det kan også få dig til at skifte over til naboen, ikke også? Hold kæft, mand, det fungerer bare ikke. Altså, vi er jo som mennesker, vil vi jo have det, der fungerer for os, ikke også? Selvfølgelig, ja. Så, har I mange konkurrenter, Ketil? Ja, alt for mange. Er der mange på markedet? Altså, nu er det jo ikke noget, vi kender så meget til. Sådan, ja. Nej, der er noget i Danmark. Altså sådan andre, der har steder i Danmark, man måske kender eller noget. Ja, men altså, vi kan sige, hvis du skal tage vores store konkurrenter, så er ABB, det ved jeg ikke, I kender. Det er jo en stor konkurrent for os. Nej. Så er der Siemens, dem kender I måske. De hedder så ikke Siemens mere, nu hedder de Inomotics. Så har vi nogle brasilianere, der hedder WG, et kæmpe konkurrent for os. Det er så bare, når vi snakker Europa. Så har vi en masse i Japan, så har vi en masse i Korea, så har vi en masse i Kina. Så har vi en masse af sådan en underskov, som man kan sige lidt ligesom os godt kan kalde et tradingfirma, ikke også? Hvor du laver en eller anden form for værdiøvelse. Dem har vi rigtig, rigtig mange af os i Tyskland og hele vejen rundt. Og man kan sige, hvis nu vi bare tager Spanien, der er jo også lidt firmaer ligesom os, der sourcer i Kina og så sælger i Spanien. Og det gør for eksempel, at Spanien er ikke et særligt attraktivt marked for os. Motorprisen er 1 til 1, jo det er fint, men vores fragtomkostninger fra Danmark til Spanien er simpelthen for høje i forhold til det lokale dernede. Så der er det svært for os at konkurrere. Okay. Men sådan er det vel også omvendt i starten, der kigger mod det danske marked. Der har I vel også en fordel, så? Der har vi en fordel på det danske marked, ikke også? Ja. Så vi har også vi har en stor del af det danske marked, det har vi på elmotorsiden. Og værner om den. Den er vigtig for os. Ja. Jeg skøjter bare lige ned over spørgsmålene. For jeg tror, vi er dækket godt ind, er vi ikke? Jo, det så det er vi sådan gerne vil høre om. Ja. Så er der noget helt formelt, nu hvor det er sådan et skoleprojekt. Ja. Vi har fået sådan noget samarbejdskontrakt, hvis du måske vil skrive under på det, hvis du får en mail med det. Altså bare med, at det er okay, at vi nævner jer og dig i vores opgave. Den skal vi lige vedlægge. Ja. Det er så fint. Jamen, så er der styr på det. Jamen, det sender I bare, så skal I få en underskrift på den. Ja, fornemt. Nej, det var virkelig dejligt, Ketil, at du vil bruge lidt tid på os. Ja, men selvfølgelig. Det er virkelig... Beklager, jeg lige rejseri og så videre, så jeg misser lige jeres første mail der, men jeg fik styr på det alligevel. Ja, det er så godt. Ja. Så, og hvis der bliver et eller andet der bagefter, hvor I har brug for et eller andet uddybning, eller et eller andet, så bare række ud, ikke også? Så finder vi ud af det. Dejligt. Det er godt. Men det er vel også ved at være lidt sent for dig i verden. Er det spisetid nu her, Kina? Den er 5:15. Vi skal faktisk ud og spise alle sammen her lige om lidt. Så de er taget afsted, så venter de lige på mig, men det er fint. Okay. Så det er ingen problem med det. Så ja, så det er ved at være spisetid, ja. Yes. Selvfølgelig. Værsgo. Det er godt. Jamen, kan I have det godt, og god fornøjelse med det. Jo, tak. Godt. Det er godt. Hej.